Hej, Mads Weidemann fra MTB Akademiet. Jeg sidder her og har netop lagt to træningsprogrammer op, begge af 8 ugers varighed. Du finder dem inde på hjemmesiden, hopper ind på hjemmesiden, scroller ned. Der finder du et, to. Det ene er et fysisk styrketræningsprogram, det andet er et køreteknisk og intervaltræningsprogram. Begge programmer, det er 8 ugers varighed, og hvert program koster 600 kroner. Så i denne coronatid, så har du altså minimum 8 ugers underholdning til, at du kan komme i fysisk bedre form og virkelig bare suse afsted på mountainbiken, når sommeren møder os. Gå ind og kig det. Det er mega godt, og jeg har selv kørt et af programmerne, og det fungerer. Woohoo! Vi ses! Toodaloo!